Halløjsa. Yes. Ui. Der var den lyserøde Pachirizu. Yes, mand. Hvor er det godt. Hej med jer. Og velkommen til Sinnoh Tour. Ui. Okay, det var så også en måde at starte på. Go Tour Sinnoh version. Halløj. Det var også okay. Det var jeg slet ikke klar på. Tada. Vi starter simpelthen med Shiny. Det var da vildt. Det er Pikachu med en hue. Og jeg blev simpelthen nødt til faktisk at gå ned og google, fordi det er fra hende, den søde pige i Sinnoh-regionen, der render og spiller med Ash. Så var der starte ud med Shiny Pikachu. Det var den ene af målene i dag. Sådan. Ellers så er vi sat os ud i Dialga og Palkia-verden. Det her det er de standard Dialga og standard Palkia, jeg kan se nede i baggrunden dernede. Der skulle også være noget Origin-form at tage hul på i dag. Så skal jeg også vælge, om jeg vil spille primært diamant eller perle version. Og jeg har en masse Dialgas, jeg har rated en masse Dialgas i forvejen, så jeg vælger pearl versionen, så altså Palkia fokuseret version i dag, så jeg måske får lidt ekstra candy. Jeg har lidt større chance for specialangreb på origin form. Palkia, jeg regner med, at vi støder ind i lidt senere. Ellers så er det første habitat her, det er det, der hedder Bustling Broadwalk, som er lidt normal og noget vand. Der ligger nogle PvP-opgaver. Så ligger der min Rotom-opgave. Og så kan jeg se her, at vi har noget fotosafari, ligesom til nogle af de andre go-tours, hvor vi skal lede efter de her Lake Guardians fra Sinnoh. Vi skal lave en party-challenge, vi har allerede lidt party. Vi er i gang med at fange nogle ståltype Pokémon, og det har vi i toppen. Og så vi har lidt stød også. En anden ting, jeg har lagt mærke til i dag, og de her de første 10 minutter, det er, at selvom det er en generation 4 go-tour-event, så er der mange Pokémon, der udvikles til generation 4 Pokémon, der også er med. Så sådan en som den her Electabuzz, det er jo generation 1, Jesper. Hvor blev generation 4 af? Men det er fordi Electivire, dens udvikling, gælder inden for generation 4. Så den er stadig med på den måde her. Super fint. Og det er sådan en generelt ting, for der er lidt Porygon her. Vi har noget Finneon, noget Buitzel. Vi skal bruge så meget tid på alle de normale fangster. Vi skal bruge tid på alle de fede shinies og de fede legendariske. Men det Critical Catcher var godt, den kom med i kameraet alligevel. Så jeg tænker, at der skal være rigeligt optag i dag, så behøver jeg ikke at sidde og snakke om alt, der sker lige starten. Vi kan lige tjekke en Pikachu mere. Oh, det er en anden hat. Hej, hvor sjovt. Hvad er det for en hat? Er den måske, at Ash render rundt med? Det kunne faktisk godt ligne lidt. Har Ash ikke sådan en slags hat der på i generation 4-serien? Det er også spørgsmål detalje. Vi har Arlo lige nu, der fortæller, hvad stand de forskellige Pokémon er, i stedet for, at det er min holdleder. Jeg har fået en unknown på incense. Det var ikke lige derfor, jeg tændte kameraet faktisk. Så det bliver bare en quick catch. Fordi at hvis jeg har været hurtig nok, så prøv at se hernede. Haha, en Mesprit på det stop her. Jeg kan se den nu. Det var den. Der er den. Haha. Okay, jeg fandt den. Så stiller mig et sted, hvor ikke er. Så lader jeg mig i vejen for alle de andre. Så en Mesprit, kan jeg se. Og der står i vores opgaver, vi skal have taget et billede af den. Så lad os lige snuppe et billede. Så letter så godt at bare billede igen. Jeg skal ikke lige bruge det her billede, og det er ikke et godt sted at tage et billede heller, hvor jeg er lige nu. Men lad os se, om ikke vi kan få lov til at fange den også. Det ville da egentlig være rigtig behageligt. Der er godt nok helt rød. Så det kunne godt være, jeg skulle have brugt lidt mere tid på at prøve at lave et godt fangst. Et godt kast. Nope. Ja, det skulle jeg nok. Men så er det godt, at jeg får en opgave herinde under events, var det kendt, den gemte sig nede i bunden her sted. Lige præcis Mesprit Foto Safari. Så jeg nåede at snuppe et billede af den. Så får jeg en. Jeg får en shiny lige fra opgave af. Sådan. Og det behøver også ikke at give guldbær, for det kan jeg ikke løbe nogen steder, når den er fra opgave. Det var da super duper heldigt, vi får en vanvittig start på den video her. Det var da helt vildt. Så nice. To, hvorfor giver jeg den en Lutabol? Det behøver jeg faktisk heller ikke. Men okay, vi fanger den hurtigt, når jeg giver den en Lutabol. Så det er noget her. Et stykke shiny med sprit. Jo, der er 50%. Hold da helt op. Det er en af kronoviler, der for i dag, kan jeg se. Wow. Vi har fået en ny time. Og der er kommet en Origin Dialga, som vi lige hopper med på, nu hvor at gruppen vitterlig faktisk er lige her. Så det er nice. Den snupper vi. Kan jeg sætte mit kamera sådan der? Yes, let's go. Brug lige et øjeblik på at få lavet en ordentlig jordtype gruppe her imod Dialga. Så Origin Form Dialga, den har jeg glædet mig lidt til. De får jo specialangreb. Og når vi kæmper mod dem her, så har vi en,
en okay chance for, at I får det her specialangreb. Må se. Nu har jeg jo valgt at tage, perleversionen, så altså palkierversionen af spillet. Så det er ikke sikkert, at jeg har nær så stor chance for, specialangreb på Djalk. Men det kan vi jo se lige om et øjeblik. Se, hvordan det går. Nu skal vi lige power den her op, nu vi har en party kørende. Vi sidder lidt fast på en lav stentype omkæve, så der vi skal lave et nyt party lige om lidt. Så vi kan få nogle andre bonusser. Men det gik godt nok stærkt. Sjovt nok at banke Djalka, når vi er så mange. Vi lige stødt ind i halvdelen, eller i hvert fald nogle af de sociale og hardcore i køgegruppen, som er her, hvor vi er ude at spille i dag. Vi har fået noget Racket i Nice XL. Det er jeg rigtig stor fan af. Djalka XL. Og så lad os se, hvad vi... vi fik Finals Break, kan jeg se. Hvad leger vi med? 20 bolde, det er 32 sekunder. Og vi har en Origin Form Djalka i 22.75. Det virker til at være en ret stor cirkel at kaste på, hva'? Jeg har altid lavet den lille nok til at lave excellent. Jo, det havde jeg. Nice. Okay, så første forsøg. Excellent. 2. Okay. Har den lige så rød en cirkel, som de plejer at have? De her Djalkaer her? Ja, det har den. Så den kommer ikke til at være specielt meget nemmere at fange, end nødvendigvis de plejer at være. Så det kommer til at være lidt en udfordring, og det kommer jeg sikkert til at klippe en del i, kunne jeg forestille mig. Måske den første her, hvor jeg snakker lidt til jer, men ellers så nogle af de andre, helt sikkert. Når der er så mange ting at få med i videoen alligevel. Vildt dejligt vejr at være ude og spille og raide. Det sætter jeg virkelig pris på. Hov, du er ikke så højt kast. Er det sådan, vi fanger den? Det er virkelig det første kast, der ikke er excellent. For det er typisk, at jeg bliver snart nødt til at tro på, at der er et eller andet overtro, når man laver sådan en skodkast. Var det 4 eller 5 excellent streg? Det er ikke sikkert, at jeg har dem alle sammen i videoen. Så laver jeg et skodkast, og så går det galt. Og så fanger jeg den. Den her ikke specielt angreb, kan jeg se. Den har Iron Head, den her. Så det må vi prøve en gang til på nogle af de andre Djalkas. Halløjsa! Der var lige en shiny. Voltorb Hisuian version lige frem. Så den får lige guldbær og ultrabål. Den skal fanges. Det er en af de sådan, for mig helt nye shiny. Jeg tror faktisk også det i dag helt nye shiny, er det ikke? Jo, jeg mener faktisk den er udgivet i dag. Så der var en ekstra bonus shiny. Lidt mere fiserballade end så meget andet. Men faktisk ikke helt uinteressant at have det stats til noget potentielt PvP. Jeg tænker faktisk bare, ærligt talt, vi udvikler den med det samme. Vi kan bare udvikle den og se, hvordan Electrode den er som Hisuian. Den er den helt grå som Voltorb. Er den så fortsat grå, eller får den en anderledes farve som Electrode? Se, hvad sker her. Okay, den er stadig så lidt grålig, lidt gammeldags udseende, men det er også det, der er meningen med Hisuian. Det ligner vildt, der er lavet træ, men sådan er det jo også. Det er jo en græstype ud over en stedtype nu. Så ja, shiny Hisuian Electrode er det så blevet til nu. Mega fedt. Og ja, jeg tror, jeg kan nå den herfra. Vi har fundet en Origin Form Palkia, som bliver rigtig, rigtig nice. Sådan skal vi have givet nogle bank. Så kører vi imod Origin Form Palkia. Og jeg har taget min Mega Requester med, som jeg har mega udviklet. Både fordi den er nummer 1 attacker imod, men også fordi vi render jo og banker Palkia og Djalka her i de her Origin versioner. Og så større chance for noget XL candy, for noget ekstra candy bare i det hele taget, når vi fanger dem. Og så giver Mega Requester også forskellige bonusser. Til nogle af de andre Pokémon-typer, vi alligevel render og fanger lidt i dag. Så det er bare den der Mega, tænker jeg. Og giver den super duper gas med. Det er rigtig, rigtig nice. Så spændt på, om jeg får fat i det nye specialangreb, som vi har samtidig her med Origin Form Palkia og Djalka. Jeg har jo valgt perleversionen, så der skal være en ret stor chance for, at jeg får specialangrebet, når jeg banker en Palkia her. Og ud af de to nye Origin Form, det Origins er jo nogle gamle nogle, så de nye historiske forme, så er det faktisk umiddelbart Palkia, der er den mest interessante, selvom Djalka også er rigtig interessant. Fordi den bliver en lille smule højere CP, og virker til umiddelbart at være favoritten af de to Origin Forms i Master League også. Så det kan måske være, hvis jeg får en rigtig god en i stedet i fremtiden, vi skal lege med noget Master League og noget Origin Palkia. Hvis man får lov at spille med Origin, det ved jeg ikke, om man kan i PvP. Det kunne jeg forestille mig. Det virker ikke til at være sådan en helt overpowered version. Den kommer, jeg tror, mener, at det er Palkia her, der godt kan komme lige over 4100 i Origin form, men det er sikkert med XL Candy og sådan noget. Det kan godt være, det tager lidt tid at få fat i det. Jeg tror kun, det er de alger, jeg rigtig har farmet XL Candy til. Så jeg må nok hellere lave nogle Palkia. Både i dag, men også sådan lidt fremadrettet. Og det kunne være, at jeg skulle lave nogle normale versioner af Palkia også. Men nu er vi startet den nye team. Så vi har Origin Forms i Raids.
som også er det nye i dag. Det er jo det interessante i dag, så det er det, vi giver den gas med. XL Candy. Jeg er faktisk meget nysgerrig på, hvor meget vi har fået af XL Candy. Hvor langt jeg er nået med Palkia XL Candy, fordi jeg har ikke jagtet Palkia før sådan rigtigt i dag. 1 minut og 25, og en Palkia i 23.38. Jeg kan ikke lige se pæn, men det må jeg jo, jeg må eventuelt skrive den på skærmen. Fordi den er ligesom anderledes for standard Palkia. Og det alger jeg vil heller ikke kunne i hovedet, hvis det var, hvis det var en normal Palkia. Men vi laver en excellent her. 1, 2, nej. Nå ja, og så himlen i baggrunden. I øvrigt, det ser super fedt ud, når vi skal til at fange den. Den her hver anden time, det er den her sådan en, jeg ved på engelsk hedder det eclipse, eller det kaldte det der i hvert fald. Så det er formørkelse, vil du kalde det. Det er jo ikke nødvendigvis en solformørkelse, men det er bare en formørkelse af himlen. Så er det sådan en tidsrejse himmel, sci-fi himmel. Det ser også fedt ud, når vi kommer ud på selve kortet, så skal vi gøre lige om lidt. Hov. Der kaster jeg lidt for tidligt, tror jeg. Den er så tæt på den her Palkia, at jeg lige skal sådan, tænke mig lidt om, hvordan jeg kaster. Normalt så plejer jeg at kaste en del i forvejen, fordi at den lige skal nå at flyve lidt, inden den lander. Den er den lige før jeg bare, når jeg slipper bolden, at den rammer med det samme. Det skal jeg lige tænke mig lidt om her. Der er den her. Excellent igen. Jo tak. 1, 2. Nej. Okay, så det virker ikke til, at de er blevet nemmere at fange, selvom jeg har perleversionen. Så jeg skal stadig lave nogle gode kast. Hvad er det for et skrøjt kast, Jesper? Det var da helt vildt. 1, 2, 3. Det er alle skrøjt kastene, jeg fanger på. Jeg har lige lavet de alger. Nå, 3 XL Candy, 4 normal candy, aktiv mega bonus. Jeg har fået specielle angreb dernede, kan jeg se. Spatial Rent. Og jeg har fået nogle ret kedelige stats. Jeg tror ikke, den kan bruges i Ultra League sådan rigtigt, men det kan da være, den lander. Nej, nej, det gør den ikke. Nå, en anden ting, der er værd at lege lidt med, og som faktisk er nyt i dag, nu vi alligevel har fanget Palkian, det er det her nye adventure bonus, jeg snakkede lidt om i guide-videoen. Og Spatial Rent er umiddelbart det, som jeg er sådan mest interesseret i lige pt. Det gør, som du næsten kan regne ud på billedet faktisk, at du kan se Pokémon længere væk, end du plejer. Så hvis jeg lige går herud på kortet, og i øvrigt lige, skal vi ikke lige dyrke, hvor sejt det ser ud med det her fremtids-eclipse. Kortet ser sådan helt neon-agtigt ud, det er virkelig, virkelig sejt. Men det der så fidusen, det er, hvis jeg lige går ind her og finder vores Palkia, så kan vi gå herned og lave den her bonus. Så kan vi bruge lidt candy, og vi kan bruge det Stardust, hvilket jeg har masser af alle sammen, kan jeg se. Og jeg har faktisk 100 eller andet Palkia candy. Okay, jeg er helt på den, når det kommer til XL Palkia, men jeg skal stadig lave ret mange, hvis jeg skal have de sidste 200, næsten 180 måske. Lad os prøve den her Special Rent. Lad os bare prøve at aktivere den en gang, og se hvad der sker. Bare i 20 minutter. Special Rent Palkia, hvad ser det sejt ud? Bum bum, Pokémon encounter increased, og så kan jeg se længere. Okay, så jeg kan faktisk se, jeg tror ikke, kunne jeg se den der mischievous helt dernede før? Nej, det kunne jeg ikke. Åh, hvor ser det bladet det der. Så kommer de frem. Det er måske lige det bedste sted, jeg sidder for at teste, hvordan det fungerer. Men jeg kan se de stykker herovre af nogle nye. Så ligger noget Cherubi, og der ligger noget mischievous her, når jeg ikke kunne se før. Ej, hvor ser det vildt ud, når man har det her Spatial Rent aktiveret. Og vi så går ind i sted med masser af spawns, masser af pokestops. Altså mit armbånd har fanget undervejs også. Det er jo helt vildt det her. For næsten at quote min GoFest video, som de fleste af jer har set. Cranny Dupes. Vi tjekker den også. Hvor blev den af? Hov, nu skiftede den time, det er rigtigt. Og så vi faktisk lige det skiftede der, så blev vi til normal tid igen. I en gibel. Der er faktisk ret spød. Ui, der var der, der var der. Ui, ui, halløj, halløj, halløj. Skynd dig, skynd dig at tage et billede, Jesper. Der var lige en ny. Halløj, der står lige ved det hele. Der står lidt søjden. Det gør jeg selvfølgelig. Selvfølgelig, jeg har optaget skærmen. Det er søjden, Jesper. Nu håber jeg ikke, mit armbånd har fanget en hel masse. Der står en uksi lige midt i det hele. I know, jeg har det. Så hold op. Ups. Excellent lige frem. Har I set den, drengen? Der er en uksi lige midt i det hele. Ja, ah, super godt, super godt. Vinteren er hoppet ud. Og den træd. Det er typisk. Ja, sådan er det. That's how it is. Men ellers så skal jeg lige hurtigt have fanget den her. Der ligger som en timed research. Den er nemlig lidt speciel. Så start encounter på en Rotom. Så den er lidt sej. Den helt standard version af Rotom, den har vi ikke faktisk ikke rigtig set før. Vi har fået de andre versioner til nogle af GoFest. Men helt standard Rotom, den snupper vi lige med her. 2 og 3. Fanger vi lige med det samme. Rotom. Der har vi så fået Askyr stats på den.
Nej, der har ikke været så heldig. Men så har vi den. Der har vi den helt standard version. Så kan I se på pokestoppet, at vi gik efter en Lake Guardian. Så vi gik efter den her Uxie her. Men der er faktisk, hvis vi kigger på kortet, der er to. Der er to af dem. Der, jeg kan både se den ene, fordi jeg har Spatial Render aktivt lige nu, hvor jeg kan se længere. Og så er der en til. Nu kan jeg da ramme den lille cirkel der. Fornemt. Excellent. Er den helt lille slags. Ej, den var ikke tilfreds. Og så skrider den på det. Ej, nu føler jeg mig så fornærmet. Det var et fantastisk lille excellent. Og så siger den bare, nej, det gider jeg ikke. Det var det. Wow. Nå. Nu er jeg fornærmet. Kan vi gentage det? Jeg kunne ikke gentage det. Jo. Det løb bare væk. Så vi er gået helt herud. Så selv fik jeg to forsøg, men der var ikke nogen af dem, der gad at blive bolden. Også her til GoTur skal vi starte en rute. Der er en rute eksklusiv Pokémon. Starter jeg ikke samtidig med at starte ruten. Ej, hvor sjovt. Så lad os lige se. Tilfældigvis gemmer sådan noget her. Skulle mene, det var et æg fra enten i dag eller fra Community Day. Oj, var det en shiny uden glimmer? Det var en shiny. Hvor var glimmeret henne? Jeg blev snydt. What? det var et æg, jeg gemte fra Community Day. Så jeg fik en shiny happily. What? Men der var ikke noget glimmer, men det var helt... Nå, men det var shiny. Fedt. Nå, men det var meget tilfældigt lige at få den med i videoen. Det var ikke det, jeg skulle optage. Jeg er ved at samle tieræggene, som jeg måske viste lidt tidligere. Nå, det, nu løber vi ruter. Videre, Jesper. Vi skal lede efter en rute-eksklusiv Pokémon. Fordi jeg har udgivet en fisk, den hedder Basculin, som skulle være her på ruten. Der var fisken. Hallo. Der var den. Der var en fisk. En hvid fisk. Jeg fik en fisk på ruten. På min spawn. Så det virkede ikke til, at det var på internet. Det er ikke sikkert, at det kan være det individuelt, for ruterne er jo ret individuelt, er det ikke? Jo, jeg fik det. Okay. Okay. Tada. Jeg kan godt lide at lige snakke om, men nu stopper. Nu gider jeg ikke op til det hele, fordi det er et kvarter. Og så, hvad hedder det? Så kommer den. Så kommer den hvide stribede Basculin, som er det, der er den eksklusive fra ruterne i dag. Yes! Og ikke, jeg fik en af de Lake Guardians, der ikke er den, vi har i forvejen, i shiny. Så en shiny Uxie, og det er den, som jeg betragter som den mest sjældne, fordi den kan du heller ikke få i Amerika, den her. Så det er over i de asiatiske dele af verden, at man kan få den her, og så en shiny. Yes, var det godt. Hold op. 1, 2 og 3 år for kaste ultrabol. Er de egentlig garanteret, når de er shinies, når du får den i det vilde her, så kan den ikke rigtig hoppe ud og løbe nogen steder. Ej, hvor nice. Ej, det er virkelig, virkelig bonus. Let's go, altså. Så er det tid til at klikke nogle æg. Jeg har lige samlet et par stykker, så jeg tænkte, vi skulle klikke lidt mere end en af gangen. Så lad os se, hvad vi får af Regional Pokémon i Karnevejen. Som jeg har fanget i Dortmund til en god... Var det en god fest, ikke? Det var en god fest. Og så snupper vi en Karnevejen mere. Så det kan godt være, den er specielt faktisk for en del af jer, hvis ikke I har spillet med så længe, at I måske har været med i Dortmund eller set mig få den i forvejen. Jeg får nogle andre nogen. Ah, en Pachirichu. Nice, den vil godt se. Det vil jeg rigtig gerne se noget mere. Hvis det stod til mig, så hvis jeg kunne vælge, hvad jeg ville have lyst til at klikke, så ville jeg bare Pachirichu på dem alle sammen. Ellers så har vi en... Chatot. Nice. Er den shiny? Jeg har virkelig meget sol i øjnene. Jeg vil heller ikke se, om der er noget, der glimter, så det er nok jer, der får reaktionen først. Så jeg ser, om jeg har reageret på den. Og en Chatot mere. Ikke lige nogen shiny her i første omgang. Vi prøver en gang til. Den her gang med 6 styks 10 km æg. Så lad os se, hvad vi får. Af spændende ting. I en Karnevejen. Ikke shiny. Prøv en til. Og jeg kan klikke på den, så går det hurtigt, er det rigtigt. I en Chatot. Hvad kommer så? I en Karnevejen. Kom så med shiny. Ej, det er jo ikke shiny. Okay, 2 chancer nu. Den er heller ikke shiny. Okay, sidste forsøg. Kom så med den. Please. Skal vi lige have den forsinkede tier med, som ikke passede med alle de andre. Ui! Der var den! Den lyserøde Pachirichu. Ej, hvor er det altså fedt. Det, synes jeg, var meget tilfredsstillende at få den lille lyserøde Pachirichu der. Fundet Google Fit frem her, og vi har gået 10 km i dag. Så altså 30 km indtil videre, ufordelt på de 2 dage her. Og vi har en god belønning til at få det til at være det værd, hvor det er godt. Mega, mega fedt. Yes! Om ikke det lykkedes at få en shiny.
Palkia. En shiny origin form. Hold op. Det var da helt vildt, så meget jeg skulle kæmpe for at få det her til at lykkes. Det var... Wow. Jeg skal lige have en gang glimmer igen. Yes, mand. Hvor er det godt. Shiny Palkia. Jeg overdriver ikke, når jeg fortæller jer, at jeg har taget nu 50 raids af Dialga og Palkia. Uden at få en shiny. Og shiny er også lidt på et legendariske. Jeg er som regel 1 ud af 20, så jeg burde få 2. Næsten 3 nu. Men nu kom den. Nu kom shiny Palkia med Spatial Rent. Ej, hvor det godt. Det er ligesom det skal være. Så gælder nogle skraldstats, men det bliver nok en god lucky trade en dag. Bare det, jeg har fået den, og jeg har fået shinyen, til videoen, det er så vigtigt. Det er sjovt nok med lidt magt, så vi kan se. Og her mod slutningen har vi bare altså rated i stykker. Men prøv lige at dyrke den palk i at se, der. Den bliver lige nødt til at filme. Fordi det her, det tror jeg vitterligt er en... altså det er en 90+, det er jeg helt sikker på. Spørgsmålet er, hvor god en 90+, jeg har fat i her. I mener, den skulle være 65 eller sådan noget, ikke? Så jeg er lidt bekymret for, om den her er en 14 attack, eller om det er 2 stats, den mangler af de andre. Det må gerne være 2 stats, den mangler af de andre. Det er helt fint. Det er intet problem. Men jeg skal også lige fange den. Så det gør vi lige. 3 XL Candy er også noget godt deroppe efterhånden. Så jeg har 250 XL Candy nu. Den har Spatial Rent, den her selvfølgelig, fordi jeg har perleversionen. Nej, jeg var godt bange for det. 14 attack. Nå, men så har vi fået en, jeg ikke kan bruge til noget. Men trods alt, rigtig høje stats. Lidt hurtig status her i slutningen af dag 2. Skal ikke fylde så meget, fordi der vidderligt faktisk ikke sket så meget. Jeg har bare rated i stykker med Palkia og Dialgas. Vi endte også med at få nogle rigtig fine Dialgas her. 96 attack max. Og så fik vi selvfølgelig den rigtig lyserøde, fine, shiny Palkia, som jeg også er utrolig, utrolig glad for, sammen med Patrick Tony, vi der lige har set i klippet. Så ja, i dag har jeg haft taget lidt mere med ro, så vi fik kun 400 fangster, så sammenlagt med i går faktisk 1000 fangster ind over weekenden. Jeg har taget nogle screenshots fra Google Fit, så det her det er i dag, hvor jeg har kun gået 13,1 km og 24.000 skridt. Og så i går, der stod den på 20 km, så altså dag 1, og 31.000 skridt. Så over 50.000 skridt, og et godt stykke over 30 km. Det synes jeg alligevel har været en rimelig, rimelig god indsats. Så hvis jeg lige skriver H1 til 1, og shiny, så får jeg lige den endelige shiny status. 13 stykker shinies, dem der er frem på skærmen her. Jeg er super duper glad for Unknown selvfølgelig også. Så Unknown og Uxie. Og Pachirito uden tvivl, min highlight selvfølgelig også Palkian Shiny. Det bliver sådan en lucky trade, så lige den her er ikke super god. Men jeg er glad for at have fået den. Hvis I synes, du var fedt med noget go-tour, en masse shinies og en masse legendariske, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Det kunne også være super hyggeligt at høre, om I har fået nogle fede shinies. Vi har nogle gode historier fra weekenden ned i kommentarerne. Og så popper der 2 videoer frem, så I rigtig gerne må klikke på en af dem, hvis der er en af dem, I ikke har set endnu. Jeg tror faktisk også, at en af dem er en playliste. Det kunne være super duper hyggeligt. Vi ses lige pludselig. I må have en rigtig, rigtig god dag. Hej med jer.